God aften. Jørgen Leth her. Fyret af TV2, ude af turen, sat her lige midt på bakken, simpelthen. Isoleret og uden hjælp. Jeg er sur nu. Sur som en Citroën. Citroën Cactus 5-dørs, det kan jeg godt lide. Den har et stort tilstedevær og et legendarisk anhængertræk til kun 174.000. De ville have, at jeg skulle sidde i Odense. Fandme nej. Jeg vil sidde i de franske alper i en lænestol med et glas rødvin på min nøgne mave. Det skaldede bjerg. Jeg kræver plads, rummelighed, simpelthen, som i en Citroën Berlingo med skydedør og stort bagagerum til 225.000 i hele kampagneperioden. En tur uden Jørgen er en misforståelse, som et ostebord uden Roquefort. Den fra det lille fromagerie Papillon, hvor osten lagres i grotter og presses mellem lårene af landsbyens malkepiger. Det kan jeg godt lide, det må jeg sige. De siger, jeg er for gammel. Sikke noget pis. Jeg er kun 82. Jeg har gode ben med karakteristiske årknuder, som de 21 hårnålesving på Alpe d'Huez, der let kan forseres med en Citroën Picasso. 105 heste, som skabt til en kongeetappe. Og med en leasingaftale over 36 måneder. Til helvede med TV2. Jeg er netop kommet hjem fra turen. Jeg tog selv derned for egen regning og med hjælp fra et lille bilfirma. Ja, de sponsorerede mit køretøj. Det var en Citroën Carmen Rosita, opkaldt efter kokkens datter på Haiti. Ja, det er logisk. Det er logisk. Bløde kor, bred bagsmæk og store forlygter. Det kan jeg virkelig godt lide, det må jeg sige. Jeg er ikke et menneske, man fyrer. Jeg er en kongeørn, der svæver over Pyrenæerne. Med udsigt ned til tusindvis af velkørende citroener i alle prisklasser. Jeg klatrer ned på TV2. Det er ikke svært. Tværtimod. Det er skide hamrende let.